De røde lamper lyser for Grønlands økonomi. Men Naalakkersuisut har en plan. Sammen vender vi kajakken, lyder parolen. Finansloven er i fokus. Velkommen til Rulabar. Der skal skæres ind til benet, og reformspøgelset skal vækkes til live. Men er det en dødssejler, eller har Naalakkersuisut endelig fundet mod til at træffe ubehagelige beslutninger? Velkommen til jer i studiet, og velkommen til dig, Naalakkersuisut for Finanser, Anda Uldum, Demokraterne. Du har netop præsenteret et finanslovsforslag, som har et underskud på 76 millioner. Er det god, ansvarlig økonomisk politik? Det synes jeg, det er. I og med, at vi har haft så kort tid til at skrue en finanslov sammen, så synes jeg, at vi har landet den rigtig godt. Hvis vi havde skulle prøve at få overskud i finanserne, så ville det gå ud over rigtig mange. Og det har vi så valgt ikke at gøre den her gang, men når man kigger på den lange bane, så synes jeg, at det tegner godt. Ja, men du må altså med hatten i hånden og ned til banken og hente nogle penge. Hvorfor var det nødvendigt? Jamen, som jeg lige har sagt, har haft meget knap tid til at skrue en finanslov sammen. Altså, det er jo ikke normalt, at man skruer en finanslov sammen på det år, den skal gælde, så det siger nok sig selv. Så det du siger, det er, at finansloven, det er det mulige kunst, du har været ude i her? Vi har gjort alt, hvad vi kunne for at få det her til at lykkes, og som sagt, vi kigger fremad, og det bliver bedre og bedre. Godt. Hvad synes du, der er godt ved den finanslov, du har præsenteret? Jamen, jeg synes, der er rigtig mange gode ting i den. Vi har nogle reformpakker klar. Altså her til foråret, eller under den her forårssamling, så går vi i gang med førtidspensionsreformen, som i øvrigt gik i gang i dag i Inatsisartut-salen, og det foregik meget fornemt, synes jeg. Der var god vilje til at træffe nogle beslutninger. Og her til efteråret, der planlægger vi en pensionsreform, som vi også fremlægger, så vi begynder så småt at line dem op. Og jeg vil så sige, at det er jo ikke alt, man kan reformere på én gang, så vi starter med de her to, og så vil vi prioritere, hvad der kommer næste. Og en ting, jeg kan sige, det er, at der kommer et boligseminar her til sommer, som også skal line op til en boligreform, som vi arbejder hen imod. Og vi skal nok komme ind og blive meget mere konkrete på alle de ting. Men Jesper Bertelsen, formand for SIK, velkommen til dig også. Du har jo sagt, at du synes, det er helt fint at køre med underskud på finanserne, i hvert fald i et par år. Hvorfor synes du det? Altså, når man strikker en finanslov sammen, så synes jeg, at man er meget ops på, at de skal give overskud. Altså, man laver da ikke en finanslov bare for, at de skal give overskud. Når man laver en finanslov, så er det vigtigt, at man i finansloven strikker nogle redskaber sammen, som gør, at vi kan få lov til at skabe nogle varige arbejdspladser. De sidste tal, jeg har, i januar 2015, har der været arbejdssøgende på 4.402. Altså det er jo enormt tal. Og derfor er det så vigtigt, at vi prøver at skabe nogle varige arbejdspladser. Altså hvad nytter det, at vi strikker en finanslov sammen, som giver et underskud, hvis dem, der bruger den til dagligt, er ved sultekransen, som mange af vores medlemmer i dag er. Og derfor synes jeg, at man godt kan lide med en finanslov, som giver underskud de første 2-3 år. Men de skal jo gerne kunne give overskud fra 4 år, for eksempel, i og med, men man skaber nogle varige arbejdspladser. Ja. Og også velkommen til dig, Henrik Let, formand for Arbejdsgiverforeningen GA. Hvad er jeres holdning til, at man i et par år i streg kører med underskud her? Jamen, altså underskud i sig selv er for mig at se ikke det mest bekymrende, der er. Det kan man sagtens leve med. Det er jo ikke nogen alarmerende store underskud. 70 millioner er ikke et stort beløb set i forhold til den samlede landskasse. Det, der egentlig bekymrer mig mest, det er egentlig, at man i alt for høj udstrækning kigger på
på landskasseøkonomi, cigarkasseøkonomi kunne jeg kalde det, i stedet for at kigge på samfundsøkonomien og sige, hvordan skaber vi vækst og gør kagen større. Og det har jeg lidt svært ved at se, hvad det er for redskaber, som man mener, der skal være med til det. Så man må ligesom få regnet tingene ordentligt igennem. Det er som om, at man sidder nede i sit eget lukkede hus, og så siger man, bare den her kasse, den kommer til at hænge sammen på et tidspunkt, så er det sådan set lige meget med resten. Jeg tror faktisk på, at det, slogan, som man kom med, nemlig fælles venner ved kajakken, det kræver altså, at der er et samspil mellem erhvervslivet, arbejdstagerne og det politiske system, så vi kan få truffet nogle beslutninger, der skaber vækst i samfundet, skaber nye aktiviteter. Det vi gør i øjeblikket, det er, at man ensidigt fokuserer på finansloven. Vi har sådan set alt for lidt dialog omkring, hvordan kan vi i fællesskab gøre tingene bedre. Og det håber jeg da på, at det er resultatet af netop det her fælles venner ved kajakken. Ja. Ander Uldum, cigarkasseøkonomi, hvor vi kun kigger på finanslov, i stedet for at kigge på hele samfundsøkonomien. Er det noget, du kan genkende? Nej, men der er nogle pointer, som Henrik så smukt kommer ind på med hensyn til gode rammer for erhvervslivet. Det er nogle af de mange ting, vi i vores koalitionsaftale har som mål. Det er at skabe nogle gode rammer for erhvervslivet, så det bliver attraktivt at drive virksomhed. Men hvis jeg lige må gå lidt tilbage, selvom vi har underskud, så har vi faktisk et rådrum til at sætte penge af til nogle anlægsmidler, eksempelvis som de to herrer og deres medlemmer nyder godt af, og samfundet nyder godt af. Så helt sort er det jo heller ikke. Det kræver bare, at vi træffer de gode beslutninger i fællesskab, og vi laver nogle brede forlig. Jeg vil sige, at de finanslovsforhandlinger, indledende snak, jeg har haft med de andre partier, som jeg kan se det, så er det startet rigtig positivt. Altså, vi er meget opmærksom på, at det er nu, vi bliver nødt til at træffe de gode beslutninger, og det er nu, vi skal reformere. Men så vil jeg også sige, at man kan ikke reformere alt med det samme, som jeg sagde lidt før. Men jeg glæder mig også til den fremtidige dialog med de forskellige organisationer omkring, hvordan er det, vi gør det bedre. Fordi en og alene naalakkersuisut eller Inatsisartut kan jo ikke rette op på økonomien. Vi skal alle sammen bidrage til, at vi får vendt skuden i den rigtige retning. Det er derfor, vi fælles vender kajakken. Godt. Og lige før vi går videre, så bliver vi lige ved det her underskud, fordi at regnskabet for 2014, det blev også blodrødt og kommer ud. Det er stadig uvist, men Finansdepartementet anslår mellem minus 225 og minus 240. Og så bliver der så lagt op til de her minus 76 for i år. Hør lige, hvad økonomiprofessor Torben M. Andersen har at sige til det. Ja, nu har det jo kørt med minus og kommer til at køre med minus i 2014. Der er en meget smal grænse for, hvordan man kan køre det der. Den grænse bliver selvfølgelig endnu smallere, når man ikke har de her reformting på plads. Fordi så bliver det jo, at der både er underskud nu, og der vil også være underskud i fremtiden. Og det gør jo, at det også kan være svært at finansiere de her underskud. Og det er jo 240 millioner kroner i underskud selvfølgelig. Jeg ved ikke lige, hvad jeg fik sagt før. Men jeg ved ikke, var det lige lidt svært at høre her. Men det han siger, det er, at det kan i og for sig være okay at køre et par år med underskud. Men der kommer altså et tidspunkt, hvor de skal betales tilbage. Og hvis man ikke gør nogen ting, der betyder, at der ved fremtiden er penge i kassen, så bliver det besværligt, ligesom at der ikke er ret mange, der vil yde en lånekredit. Gør de her gentagende år med underskud, kan det gøre dig lidt nervøs for fremtiden? Jeg er ikke nervøs for fremtiden, fordi jeg mener helt klart, at alle partier i Inatsisartut er deres opgave voksen nok. Det kræver bare, at vi sætter os sammen og taler sammen og får en fælles forståelse for, hvor er det, vi vil bære det her hen og lave nogle brede forlig, sådan så de kan holde, og sådan så erhvervslivet har nogle sikrede rammer for, at de kan drive ordentlig virksomhed, sådan så Jesses medlemmer også kan få nogle arbejdspladser, og landskassen kan nyde godt af dem. Og det er jo ikke kun finansloven, der skal finansiere det hele. Vi skal have skabt nogle nye arbejdspladser.
Vi har brug for noget kapital udefra, som investerer i forskellige ting her i landet. Jes var udmærket ind på nogle ting i den grønlandske del af debatten omkring eksempelvis betingelserne for, at eksempelvis det her IT-virksomhed, der havde placeret deres virksomhed i Danmark i en by. Altså, det er fordi, der er gode rammebetingelser, og der er sikre rammebetingelser, og man kan se frem med de rammebetingelser, der er. Og det er det, vi gerne vil arbejde for. Og jeg glæder mig til den fremtidige dialog omkring, hvordan er det, vi mest hensigtsmæssigt gør det. Og det er ikke kun med organisationer, det er lige så vel med de andre partier også. Ja, en af de ting, der jo også skal være på plads, for at man kan tiltrække de her udenlandske investeringer, det er for det første, at man ikke har forgældet sig, at man har en økonomi, der er stabil, og der er politisk stabilitet. Hvor attraktiv er Grønland at investere i lige nu ud fra de parametre, Henrik Leth? Det er faktisk ikke, det er ikke særlig godt. Altså, fordi det, jeg vil sige, det jeg oplever i den daglige kontakt med systemet, hvis man kan kalde det sådan, det er, at man er problemorienteret, man er ikke løsningsorienteret. Man skal selvfølgelig have nogle folk, som er interesseret i at finde løsninger på de problemer, der bliver rejst. Ikke hele tiden finde problemer i alt, hvad der bliver sagt. Der er mange ting, altså for eksempel hele vores virksomhedsbeskatningssystem, og det er ikke her, jeg sidder og snakker om, at man skal sætte selskabsskatten ned til 12 eller et eller andet i den stil. Det betyder ikke så meget, om det er 31 eller 25. Det, der betyder noget, det er, at de måder, man kan få kapital ind og ud af virksomhederne på, de er sådan, at folk kan forstå det. Og som det er i øjeblikket, der er vores skattesystem fuldstændig omvendt af alle andre skattesystemer i sådan den vestlige del af verden. Og det bør vi altså få lavet noget ved. Det blev sagt også af for eksempel pensionskasserne på en investorkonference i Danmark, så skattesystemet duer ikke. Vi har også problemer for eksempel på råstofsiden. Jamen altså, vi har en rammelovgivning. Altså når det tager 4 år at give en tilladelse til en rubinmine, så tror jeg på, at det vil tage mellem 40 og 100 år og for måske at give en tilladelse til en uranmine. Hvis ikke man får lavet noget ved de ting, og man får lavet nogle ting, som investorerne har tillid til, så kan man lige så godt glemme det, så bliver det ikke til noget. Hvad mener du, når du siger, at skattesystemet er helt omvendt her i landet? Det er jo for eksempel, at man kan ikke have det, man kalder holdingselskaber i Grønland, fordi at man kan ikke finansiere for eksempel købet af aktier i andre virksomheder, fordi når du trækker penge ud af den ene virksomhed for at betale renter i den anden, så bliver du beskattet, og så skal du trække mange flere penge ud. Det vil sige, at du dræner selskaberne for kapital. Selvfølgelig skal vi betale skat, men det skal jo være, når man tager pengene ud til ejeren, ikke når man tager pengene ud til et eller andet selskab, som fungerer som en ejer, og som jo ikke vil kunne hjælpe i generationsskifter og i alt mulige andre problematikker. Og det er sådan nogle ting, men det har vi også aftalt med andre, vi skal kigge på, og det håber jeg, at vi får gjort noget ved. Er det noget, du vil gøre noget ved, Anda Uldum? Jamen, som Henrik lige har sagt, så er der en dialog mellem naalakkersuisut og interessenterne. Jeg vil så også sige, at med hensyn til gældsætning, du var lidt inde på det, jeg vil gerne komme med et eksempel på, at hvis vi var et EU-land, så var vi faktisk forgangsland med den gældsætning, vi har. Så jeg vil sige, vi er inde i dødens skab, men vi er ikke så langt inde, at vi ikke kan gøre noget ved det. Og det er det, vi er i gang med nu. Og som det allerede kommer frem nu, vi er i gang med en dialog med de forskellige parter, og vi glæder os til at nå frem til en fælles forståelse for tingene, og at vi på det politiske niveau når frem til et bredt forlig, som kan vare længere end den her valgperiode, altså flere år end 4 år. Jes Bertelsen, i forhold til de her underskud, kan du ikke være nervøs for, at vi efterlader en meget sølle økonomi til vores efterkommere? Nej, det mener jeg ikke. Altså nu var Henrik inde på, at rubinminen det tog 4 år, men det var også fordi, man skulle have fat i investorerne. Det var ikke kun systemets skyld, at de tog så lang tid. Men det, der er vigtigt, er jo, at vi får, så må jeg sige, nye penge her i dette land. Altså det er meget godt med byggeri, at man så på den måde også bekæmper arbejdsløsheden. Men det er jo ikke nogle nye penge, vi skaber. Og derfor er det vigtigt, at med hensyn til, at vi prøver at fokusere på eksport herfra. Altså, hvis ikke vi har eksport, så får vi ikke vendt den grønlandske økonomi den anden vej. Og derfor er det vigtigt, at vi prøver at forædle så meget fisk, som der er muligt. Og at vi videre går ind og prøver at skabe gode betingelser for mineindustri, for eksempel ned i Narsaq. Og
at vi går ind og kigger på turisme, som jo også er kommet med nogle penge her til landet. Altså, der skal være drift her i landet, nye arbejdspladser, varige arbejdspladser. Altså, nogle af vores medlemmer har problemer med, er, at de for eksempel arbejder inden for fiskeindustrien i 6 måneder eller 7 måneder, så er man lukket i 3-4 måneder, ikke? Altså, som gør, at deres økonomi, den går frem og tilbage, og de øvrigt har en meget lille årsindtægt, og derfor er de så ultravigtige for os, at man får skabt nogle arbejdspladser, som gør, at vores medlemmer kan arbejde hele året. Hvor ser du særligt, at der kan være arbejdspladser til dine medlemmer hen? Hvor er det, at der skal satses på? Det er inden for fiskeri, og det er inden for mineindustri, og det nye, som heldigvis er ved at komme ind, det er også inden for turisme. Altså der, hvor jeg kan se, hvor jeg vitterligt kan se, det er inden for mineindustrien, fordi at der er stor opspor, især på de sjældne jordarter. Og jeg håber sandelig, at vi snart også går i gang ud over ned i Narsaq og andre steder. Og jeg tror også i den anden, det er vigtigt at kigge på, om man vitterligt ikke er muligt for, at man kan køre uranminer kommercielt. Altså vi står jo i den situation, at vi har haft over 4.000 arbejdssøgende, og det er et meget stort tal her i Grønland. Og derfor trænger vi virkelig til at få skabt nogle nye arbejdspladser. Ja. Henrik Leth, SIK vil meget gerne have noget eksport. Det kunne jeg forestille mig, at I også gerne vil. Hvorhen ser du muligheder for at ligesom tjene flere så penge? ser jeg absolut muligheder i mineindustri og så videre, hvis man skaber nogle rammer, der gør det attraktivt. Det vi hører fra mineselskaberne, det er, at de rammer, vi har, er ikke specielt attraktive set i forhold til andet. Vi har jo også set, at vi er dumpet ned fra vi er nede på omkring plads nummer 40, hvor vi lå i 41, hvor vi før lå i top 5 eller sådan noget i den stil. Og det skyldes jo netop den slingerkurs, der har været inden for råstofpolitikken. Det må man jo bare se i øjnene. Så det tror jeg er enormt vigtigt, at man får styr på den del af det. Det andet, det er, at jeg er enig med Jes. De arbejdspladser, vi kan skabe, også inden for fisken, den skal vi også skabe her, men det skal også give mening økonomisk set. Det nytter jo ikke noget, vi skaber arbejdspladser, som flytter underskud fra landskassen ud i virksomhederne i stedet for, fordi så holder de jo også op. Så derfor skal det give mening alt sammen. Og der mener jeg, det er utrolig vigtigt, at man i stedet for at sidde på baggrund af formodninger og fordomme om, hvordan verden ser ud, så man sætter sig ned og så rent faktisk får regnet på de ting, før man gennemfører dem. Det vi oplever i øjeblikket, det er, at man gennemfører dem, og så kan man bagefter sætte sig ned og regne på, hvor det måske er en god idé. Det er måske smartere at gøre det omvendt. Det vil jeg i hvert fald slå til lyd for. Ja, jeg vil lige gå over til dig. Du havde lige en kommentar til det her. Med hensyn til den der rangliste fra Fraser Institute. Jeg var faktisk til stede til den fremlæggelse over til PDAC over i Toronto. Jo et udmærket arrangement, som GA holdt. Der vil jeg så sige, at der var sådan lidt skepsis. Det var jo 6 uafhængige forskellige folk fra mineindustrien, der sad deroppe. De sad jo, nogle af dem sad og kritiserede Fraser Institute og sagde, at det var jo ikke en videnskabelig undersøgelse, så hvor meget man skulle lægge i det burde man også tage til overvejelse, fordi det det var faktisk nogle økonomer. Det havde også noget at gøre med, jo længere frem i processen man er som mineselskab og begynder at forhandle om ting, jo dårligere man synes lidt om tingene. Så jeg tror man skal vægte, balancere det lidt anderledes. Men en ting, der også kom frem, nu taler vi også lidt om, hvor lang tid det tager. Altså en kraftig opfordring fra det panel, der kom, det var, at mineselskaberne også selv skulle gøre deres forarbejde ordentligt, før de afleverede det, sådan så det ikke røg frem og tilbage mellem selvstyret og virksomhederne. Så der var en hulens masse gode ting ved det her arrangement, som GA havde, som virkelig også var en øjenåbner for mig. Altså, det var en fornøjelse at se, at i stedet for, at man sad og sådan, bare kritiserede det ene og det andet, så kom de faktisk med en masse konstruktive ting, som jeg kunne tage hjem
og sådan tykke lidt på at bruge fremadrettet. Ja, du havde lige en kommentar. Jeg vil sige ikke, altså det er jo egentlig meget godt, ikke? Altså naalakkersuisut har jo altid, når det her Fraser-institut kommer og fortalt, at vi var nummer 4 pralet af det, ikke? Og nu bliver vi nummer 41, så siger vi, det er i virkeligheden ikke noget særligt, den der undersøgelse. Så det tror jeg, altså det er selvfølgelig rigtigt, det kan være både den ene og den anden vej, det er jeg meget enig i. Jeg tror, man skal prøve at lytte lidt mere til det her. Altså problemet er, at når man har nogle rammelovgivninger, hvor folk de egentlig kan have den fornemmelse, at hvis man vælger den side af rammen, så giver det underskud, og hvis man vælger den side af rammen, så kan det give overskud. Det skal vi altså have snævret ind, så folk har nogle retskrav på at få lov til noget, frem for at det eneste, man vinder ved at bruge 300-400 millioner på at undersøge noget, det er et møde med en flok embedsmænd for at se, om man kan blive enige om at få en tilladelse. Ikke? Ja. Men lige for at blive ved det her eksport, altså pengene i finansloven, det der står ret tydeligt frem, det er jo, at det er egentlig ikke så meget udgifterne, der er løbet løbsk, det er indtægterne, der svinder. Eksport kunne da være dejligt med. Hvad for nogle andre muligheder ser du for at få flere penge i kassen? Jamen, vi skal skabe nogle arbejdspladser i landet, så vi kan få nogle penge i kassen, så at sige. Altså eksport er en af de ting, som kan blive en meget, meget vigtig spiller. Men også bare generelt set prøve at udvikle de eksisterende erhverv, der allerede er. Altså en gang imellem, så skal der bare sådan en lille bitte ændring til, at man kan vende ting. Så jeg tror, en god dialog mellem alle parter, fordi Jes har nogle rigtig gode idéer om det, Henrik har nogle rigtig gode idéer om det, og de andre politikere, de har nogle rigtig gode idéer om det. Prøv at smide det ned i en gryde, og prøv at lade det koge lidt, og prøv at høste de gode ting, der kan komme ud af det. Og jeg synes, det er jo nu, vi er nødt til at samarbejde hele vejen igennem. Hvis ikke GA og så videre, de skaber nogle arbejdspladser. Vi skal danne rammerne, de skaber arbejdspladserne. Men hvad med dine egne planer? Har du nogle planer selv til, hvordan det kan lade sig gøre? Jeg har masser, du skulle bare vide. Altså, vi har jo planer om at gøre det mere attraktivt at drive virksomhed i landet, som vi lige talte om lige før. Vi er i dialog med erhvervet, og vi er inde og vil kigge på hele skatteområdet, sådan så det bedre kan betale sig for ikke kun Jes' medlemmer, men alle. Det skal kunne betale sig at arbejde, man skal kunne føre et godt liv, og det er alle de ting, vi er inde og kigge på. Der kommer en boligreform. Ja. Lad os lige sende den over til dig, Jes G. Bertelsen. For hvad er det, der skal til, for at dine medlemmer også kan leve et godt liv? Det er varige arbejdspladser. Altså, de er så vigtige for vores medlemmer, det er varige arbejdspladser, der skal til. Og nu er jeg klar for, at han nævner, at med hensyn til beskatning, hvordan er hvorledes man kan konstruere på den måde, at vores medlemmer har flere penge til at leve til daglig. Det er utrolig klar for. Men for vores medlemmer er det vigtigste, at man skaber nogle varige arbejdspladser, sådan det kan arbejde hele året, ikke kun 6-7 måneder om året. Men for den grønlandske økonomi er det så vigtigt for, at vores medlemmer også kan få et bedre liv til dagligt, at vi får gang i eksporten. Altså, det er der økonomien ligger, at vi får nogle nye penge udefra, og det er det, vi skal fokusere på. Det eneste, vi lever af i dag, det er fiskeri. Vi har ikke noget andet, men det vil være godt, hvis vi får noget andet inden for mineindustrien, og så den nye industri, der er ved at komme i gang. Det er så turisme, som vi virkelig også kan fokusere på. Hvad vil du særligt opfordre politikerne til her nu, når finanslovsdebatten den virkelig går i gang? Jamen, jeg synes, man virkelig skal ind og kigge på, hvilke rammer man kan give arbejdspladserne. Giv dem en ramme, sådan at de har lyst til at skabe en arbejdsplads her i dette land. Det kan være inden for elektronik. Hvorfor ikke? Vi har sjældent. Hvorfor skal vi ikke have mulighed for at tiltrække virksomheder, som vil lave inden for elektronik, når vi nu har det her i landet? Så det kan være nogle af de ting, som man burde give ind og kigge på. Godt. Og dermed siger jeg tak til dig, Jes G. Bertelsen. Lige måde.
Der kan være muligheder for arbejdspladser inden for elektronik, mener Jesper Bertelsen. Hvor realistisk er det at trække den slags arbejdspladser her til landet? Jeg synes, at alle mulige bud er realistiske, så længe der er gode rammer for det. Altså, han henviser lidt til det, der er sket i Danmark med hensyn til Apple, der har placeret en af deres kontorer ude i en lille by i Danmark. Men det er jo fordi, der er gode rammebetingelser, og det er det, vi er nødt til at gå ind og kigge på, hvis vi vil tiltrække. Eksempelvis så kan jeg godt se muligheder i det. Virksomhederne kunne vinde på det. Vi har vandkraft her. Vi har permafrost, de kunne bruge det til at køle ned og så videre. Altså det er sådan lidt, måske bare, men tænk lidt ud af boksen, i stedet for at være inde i den boble. Det er i hvert fald store, ambitiøse planer, men Henrik Leth, altså er det den slags, der er behov for? Vilde planer om at trække Apple til Grønland, eller hvor er det, vi skal starte? Nej, altså jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi startede med nogle af de lidt mere lavt hængende frugter, fordi det var nok lidt tid, inden de kommer til. Altså vi skal jo have æblerne, før Apple kommer, ikke? Så det jeg tænker på, det kunne jo også være, at man skulle overveje, hvordan det er, man bruger sine penge i samfundet. Altså vi ser alt for mange penge. Altså der er ikke nogen indkøbspolitik for eksempel i selvstyre. Det kunne jo være, hvis jeg siger ikke, man skal ikke købe lokalt, hvis det er dyrere end andre steder, men i det mindste bare have en forpligtelse til at spørge lokalt omkring, kan I levere den og den ting og så videre. Der er ligesom en tendens til, at alt for mange ting kører ud af landet. Der kunne man måske godt lave en indkøbspolitik, hvor man sagde, at vi er altså nødt til at spørge lokale virksomheder, også når vi går ud og laver udbud. Så der var der nogle muligheder der. Der er masser af andre ting, hvor man kan sige, der var nogle ting, hvor vi måske kunne bruge pengene lidt mere klogt, end vi gør i dag, og få noget mere ud af det for samfundet. Og der så jeg altså meget gerne, at man fik et embedsapparat, der var i stand til at beregne på de her ting. Det vi sidder med nu, det er, at folk de sidder, og nu mere du overbyder, nu mere du lover, nu mere kan du få, i stedet for at man er realistisk på, hvad er det egentlig, vi har. Så derfor så jeg meget, meget gerne, og jeg synes, man skulle gribe muligheden. Nu så jeg, at Bjarne Corydon stod på talerstolen i Folketinget og sagde, vi vil gerne sende nogle folk op og hjælpe jer med at lave de her reformer og beregninger og sådan nogle ting. Det kunne jo være, at man skulle prøve at overveje, om ikke det var en vej at gå og få den hjælp, som man nu ovenkøbet kan få gratis. Det ville da være rart, fordi vi har jo ikke de kompetencer, heller ikke i embedsapparatet til at gennemføre de her beregninger. Det må vi bare se i øjnene. Ja, og så siger vi også velkommen til Sara Olsvig, formand IA, og Per Rosen Petersen, Partin Alarak. Jeg kan høre, at du var meget tilfreds og enig med noget af det, Henrik Leth han siger. I det store hele er jeg meget enig i det, Henrik Leth han sagde omkring, hvordan og hvorledes vi skal til at håndtere. Vi skal tænke, også som Anda Uldum siger, altså ud af boksen. Ikke? Altså, vi er simpelthen vant til at gøre tingene, som man plejer. Ikke? Og så Anda brugte også et udtryk som at vinde i kajakken, men altså det umiddelbart er ikke så let som at vinde en kajak, men altså, jeg tror mere, at det er en supertanker, vi taler om her lige nu. Så skal man gøre det sammen, og der skal være harmoni, og der skal være noget samarbejde, og det mangler der. Og håndtrækning skal komme fra Naalakkersuisuts side af, at vi så jo også, hvordan og hvorledes den midlertidige finanslov blev udmøntet. Der var der ikke så meget samarbejde. Altså, selvfølgelig skal vi ikke kigge tilbage, men altså, det er jo vores erfaringer fra fortiden, som er med til at danne fremtiden, ikke? Og, så det er ikke bare snak, det er handling, det skal til. Ja. Sara Olsvig, hvad mener du om den finanslov, som Anda Uldum han har præsenteret nu? Altså, vi har jo efterlyst nogle mere realistiske tal, for det vi har set tidligere, det er, at man har måske tilsigtet eller utilsigtet sminket på nogle af de indtægter, man har beregnet, at man ville få ind. For eksempel i 2014 har vi jo set, at det ikke lod sig gøre at få de penge ind, som man gerne vil have ind. Og vi ved jo i dag, at for eksempel den konto, som beskriver de indtægter, vi skal have fra de reformtiltag, der er beskrevet i loven eller i lovforslaget, der ligger der ikke nogen ordentlige beregninger bag. Og det er dem, vi efterlyser, og dem, vi vil se, før vi går videre i den her proces. For det er meget vigtigt, at de tal, vi har i loven, rent faktisk er realistiske. Men overordnet set, så synes jeg, at man er på vej den rette vej. Måske kunne det godt gå lidt hurtigere. Det er jo ærgerligt, at vi har haft nogle år med meget stor ustabilitet, fordi det påvirker helt sikkert det, som vi alle sammen efterlyser, nemlig investeringer også udefra, og at erhvervslivet og samfundet som sådan ved, hvad vi har med at gøre i forhold til at udvikle. Og jeg er helt med på, at vi skal være innovative og tiltrække nye former for erhverv, men der er nøgleordet, altså stabilitet, og det er det, vi mangler i dag, som vi er nødt til at være sammen om at skabe. Ja.
Anda Uldum, der bliver efterlyst nogle lidt mere klare tal og måske nogle lidt mere realistiske bud på en finanslov. Hvad siger du til det? Jamen, vi har haft nogle god dialog med jeg afsluttede faktisk runden her i dag med drøftelser, indledende drøftelser med partierne, som i øvrigt er gået rigtig godt. Vi ved, hvad vores udfordring er, og vi ved, hvor det er, hvor vi skal hen af. Men med hensyn til realistiske tal, altså vi prøver så godt vi kan at analysere os frem til de bedst mulige bud på tal, og vi har en aftale om, at i løbet af anden behandling, at vi vil fremvise nogle tal, som måske går mere ned i dybden, og det skal nok komme. Og med hensyn til håndsrækning, ja, vi kommer med en håndsrækning, men jeg forventer så sandelig også, at den kommer begge veje, fordi vi er nødt til at gøre noget sammen. Befolkningen har talt, de vil gerne have, at vi laver nogle brede forlig, og det er det, jeg vil bruge rigtig mange kræfter på. Og hvis jeg ikke har dem, så skaffer jeg nogle flere kræfter, så vi virkelig kan gøre det. Saulsvig, der bliver lagt op til, at I skal hjælpe, men hvordan vil finansloven have set ud, hvis I havde lavet den? Vi vil rigtig, rigtig gerne gå konstruktivt til værks, og jeg anerkender også, at Anda har haft meget kort tid til at lave det her finanslovsforslag. Men det, som jeg ud over de mere realistiske tal også efterlyser, det er nogle klare meldinger fra koalitionspartierne. Fordi samme konto, hvor vi også ser, at der skal komme nogle indtægter fra afgifter fra fisk, både det kystnære og det havgående fiskeri. Der har vi jo allerede på den allerførste dag, den her lov har været debatteret, hørt, at man ikke er enige internt i koalitionen. Så det er lidt svært, når man står som parti, som meget gerne vil gå konstruktivt til det her, når man får forskellige meldinger fra koalitionspartierne. Så jeg håber meget, at koalitionspartierne internt finder ud af præcis, hvad det egentlig er, de gerne vil, sådan så vi, som gerne vil bidrage konstruktivt, også ved, hvad vi har med at gøre. Fordi det er altså alvorligt, at vi kan selvfølgelig godt plukke de lavt hængende frugter, det skal vi også gøre, men krisen er alvorlig, og der mener jeg faktisk nogle gange, at naalakkersuisut, selvom jeg blev glad, da jeg så, at man brugte nogle mere, alvorstunge vendinger, da man fremlagde det her finanslovsforslag, så synes jeg alligevel lidt, man lyder som om, man tager lidt let på det med, at der er mulighed for endnu større underskud, særligt hvis man ikke får beregnet sig frem til de rigtige tal, og også hvis man ikke får de afgifter ind, som man har beregnet, som vi har set i 2014, fordi vi er nødt til at indse, at krisen er alvorlig. Det sagde demokraterne jo også selv i deres ordførerindlæg til første behandling af finansloven, at MS Grønland var ved at synke, og det hænger ikke så godt sammen med det vi så også hører fra demokraternes egen finansminister, hvor man for eksempel ikke tager en anerkendt vurdering af vores beskaffenhed som mineland for gode varer, når vi er faldet til en 41. plads. Så jeg synes først og fremmest, at vi skal indse alle sammen, at krisen er alvorlig, og så tage den derfra. Ja. Hvad vil I selv gøre anderledes, eller foreslå at gøre anderledes, for at der kan komme nogle flere penge i kassen? Vi har nogle forskellige forslag til, hvordan vi kan rykke rundt på de mindre beløb. For eksempel mener vi, at krydstogtskibenes afgift, den behøver vi ikke at sænke så meget, som det er foreslået. Og så lad os hellere se på flyafgifterne, sådan så vi kan blive mere mobile i landet, og også kan få turister ind af anden vej, og nogle turister, som også lægger nogle flere penge i landet, ud over på krydstogstområdet. Og så vil vi også meget gerne være med til at se på afgifterne i fiskeriet, men vi mener, at man rent faktisk skal være lidt mere påpasselig end det, vi har set i forslaget. Og så er vi meget, meget, meget opsatte på, at man for eksempel på makrelfiskeriet sikrer, at de hjemmehørende fiskere, at de afgiftsbelægges mindre end de udefrakommende, sådan så vi sikrer os, at der rent faktisk opbygges kapacitet og viden her i fiskeflåden, som vi har herhjemme. Så nogle ting, vi kan justere på, som måske kan kaldes lavt hængende frugter, dem skal vi selvfølgelig gå efter, men vi er også nødt til at tage det lange seje træk med reformer. Og der mangler vi skatte- og boligreform, som vi jo desværre ikke engang kan se på oversigten over, hvad naalakkersuisut vil prioritere for finanslov 2016. Så der mangler vi at få nogle helt klare meldinger fra naalakkersuisut om de mere omfattende reformer, som er dem, der kommer til at rykke mere end de mindre, der er på tegnebrættet nu. Ja. Der er de her afgifter på flere fiskearter. Det blev lige nævnt her. Det er heller ikke noget, I er så glade for i Partii Naleraq, Per Rosen Petersen. Hvad er det, I har mod dem? Altså, sådan som
det hele det ser ud lige pt. Er det ikke den bedste måde at løse tingene på, fordi med den måde, vi handler med fisk på, er det jo sådan, at de ofte rammer fiskeren nede i jollefiskeren eller mand på dækket. Det kender vi jo, og så den måde, så når du ser på fiskerierhvervet som en helhed, så synes vi ikke, det er den bedste måde at hente penge på. Man kan gøre det på mange andre måder. Man kan eksempelvis også effektivisere. Jeg viskede noget til Anne Uldum her i forgårs under finanslovsforhandlingen, det første behandling af finansloven, omkring produktivitetskommission. Vi talte om reformkommission under vores koalitionsforhandling, eventuelt altså dengang vi havde det der naalakkersuisut-forhandlinger. Produktivitetskommission eller et eller andet, som gør, at vi kan effektivisere. Der skal flere effektiviseringer ind. Effektiviseringer skal der i hvert fald noget ind, og noget helt andet også, som når vi taler om råstoffer og alt det der. Men lad os lige holde man gjorde jo noget i 2011, som man overhovedet ikke har nævnt indtil videre. Det er, at man lavede en LOE, det vil sige Letter of Intent med Antonio Tajani, som var næstkommanderende i EU dengang. Okay, omkring, at vi er lidt langt omkring. Lad os lige blive ved de her fiskeafgifter, som oppositionen ikke klapper i hænderne over. Og faktisk så er din egen store koalitionspartner, Siumut, de stiller sig også på bagbenene. Det er en stor opgave, du har fået med at få de her afgifter igennem, når du hverken har støtte hjemme fra koalitionen eller fra oppositionen. Hvordan vil du få det klaret? Jeg vil sige, at det bunder i nogle misforståelser. Som sagt, så har jeg haft dialog. Men jeg vil så også sige i samme åndedrag, at jeg synes, det er ærgerligt, at jeg skal prøve at stå og svare på vegne af Siumut, og prøve at stå og svare på vegne af Desut og demokraternes Inatsisartut-grupper. Det må de selv om. Altså, jeg står her som medlem af naalakkersuisut, og jeg synes, det ville have været på sin plads, hvis de havde fået lov til at deltage i debatten i stedet for. Men når det så er sagt, så vil jeg sige, at der er ingen slinger i valsen i koalitionen. Altså, vi går hen imod de ting sammen, og det er også der, oppositionen kommer ind. Vi vil gerne samarbejde med oppositionen. Hvis der er noget, så lad os tage det op på bordet, lad os tale om det, lad os prøve at finde en løsning på det. Altså, vi er nødt til at kigge på, hvor det er, vi kan samarbejde, i stedet for at prøve at finde nogle broer, vi kan brænde. Vi skal bygge broer frem for at brænde dem, så håndsrækning er der stadig meget. Og jeg glæder mig til at høre deres forestilling om, hvordan vi gør det bedst, fordi at skulle rette op økonomien, det er jo ikke kun partierne imellem, vi kommer til at løfte det. Det skal gøres i samarbejde med erhvervet, det skal gøres i samarbejde med andre organisationer. Det er ikke en øvelse, som alene politikerne kan gøre. Det er som samfund, vi bliver nødt til at have en holdningsændring og gøre tingene anderledes, gøre det på en mere effektiv måde. Helt enig med hensyn til effektmålinger og så videre. Det står også i vores koalitionsaftale, at det er nogle af de ting, vi vil gå hen på. Og i løbet af året, så laver vi udgiftsanalyser af forskellige departementer. Får vi valuta for pengene. Altså, vi er nødt til at gå ind og kigge på, hvordan er det, vi bruger pengene? Bruger vi dem hensigtsmæssigt? Når du lægger 10 kroner, får du så noget ud af den, eller betaler du 10 kroner mere? Vi skal jo helst få rigtig mange penge ud af vores knappe midler. Så helt enig, altså lad os sætte os sammen og prøve at finde en løsning sammen. Fordi alene jeg som finansminister, jeg kan ikke løfte opgaven helt alene. Jeg skal have alle med mig, og det er også kommunerne, der spiller ind der. Godt, og lad os da lige få erhvervet med, fordi at, det er jo mange af jeres medlemmer, der bliver påvirket af de her nye afgifter på fisk. Det er vi allerede i forvejen. Altså, det er jo sådan set kun dem, der er medlemmer hos mig, der betaler fiskeriafgifter i øjeblikket. Jeg vil gerne sige, at hvis man laver fiskeriafgifter fornuftigt,
så kan jeg ikke se, at der skal være det store problem i det. Så må man bidrage det ekstra til samfundet, når man har råderetten over de ressourcer. Vi synes egentlig ikke, at det er den rigtige måde at gøre det på, men vi vil bare konstatere, at nu har vi haft dem i 30 år, ikke? Og må de sådan forsvinde over nat, det tror jeg ikke på. Så derfor vil jeg i hvert fald gerne give håndslag på, at vi vil gerne være med til at lave en model, som i højere grad sikrer, at vi først betaler de her afgifter, når vi har tjent nogle penge, end at vi betaler afgifter af nogle penge, vi ikke har tjent. Fordi det har vi set tidligere, det er slet ikke noget problem i øjeblikket. Jeg synes også, det er helt rigtigt at sprede det ud, sådan at det kommer ud på flere fiskerier. Der er ingen grund til, hvorfor skal de rejer, man fisker med det ene skib, de skal have afgifter, og de rejer, man fisker med et andet skib, de skal ikke betale noget. Der er jo ikke rigtig nogen logik i tingene, så derfor kunne det være rart. Jeg tror så til gengæld ikke, at man kan forvente at få vanvittigt mange flere penge ud af fiskerierhvervet. Betaler allerede i forvejen ret store summer alene. Altså en trawler kan sagtens betale mellem 20 og 30 millioner i fiskeriafgifter om året, plus at de betaler skat for besætningsmedlemmerne, plus at de betaler selskabsskat af det, de tjener. Så det er jo altså ikke sådan, der slet ikke kommer noget i kassen fra rederierne. Så altså fiskeriafgifter, det kan vi sagtens diskutere. Det skal bare være nogle rimelige afgifter, som sikrer den langsigtede overlevelse af erhvervet, og ikke som vi har set tidligere, hvor man rent faktisk i slutningen af 80'erne, det skal folk huske på, der kvalte man hele erhvervet på grund af de her fiskeriafgifter, man lagde på. Ja. Og så jeg også gerne, at man så i stedet for hele tiden sidder og fedter rundt med, at den og den skal være med, og nogle andre skal ind. Man er jo nødt til at se i øjnene, at det koster penge at være med i det her erhverv. Og de fattige, eller dem som ikke har penge, de får jo ikke nogen penge, fordi man giver dem et stykke papir nede i landsstyret. Så derfor er man altså nødt til at kigge på, hvem er i stand til at skabe de her arbejdspladser, frem for hele tiden sidde og fokusere på, at det nok hellere skulle være nogle andre. Fordi dem, der kan løfte, det er jo dem, der har kapitalen. Og hvis ikke man lader dem komme til, så forsvinder den kapital ud af landet for at investere i noget andet i Brasilien, eller i Mexico, eller i Danmark, eller et andet sted. Og det er jo tåbeligt, når vi har penge i landet. Ja. Per Rosing Petersen. Der er noget omkring det der med, hvad det er for nogle skuldre, det skal bære samfundet og alt det der. Vi kan jo, jeg har jo under hele valgkampen, prøver jeg at melde klart ud, hvad det er, hvordan indkomstfordelingen her i Grønland. Ikke? Altså, vi har jo en lav indkomstgruppe, som er langt over halvdelen af det grønlandske samfund. Ikke? Og de siger sig selv, altså hvis det er sådan, det kan jo ikke tage den store del af det ansvar, den økonomiske ansvar. Så der er jeg helt enig med Henrik Leth om, at... Men det var jo ikke det, Henrik Leth han sagde, var det? Jo, altså det jeg siger, det er, at dem, som har kapital, det er også dem, der skal være med til at skabe de her arbejdspladser. Det nytter jo ikke noget, at vi sidder og forhindrer dem i at komme til fadet og investere, fordi at vi hellere så, at det var nogle andre end dem, der allerede er i gang. Vil vi have skabt arbejdspladser, så sidder der altså nogle firmaer og virksomheder, som er i stand til at løfte den opgave og vil være med til at gøre det, hvis rammerne er i orden. Så du er klar til at give erhvervslivet lidt mere frit spillerum, så dem, der har kapitalen, at de kan få lov til at skabe nogle arbejdspladser? Vi er jo åbne, men altså, hvordan og hvorledes, at det er selve modellen, hvordan vejen skal banes, vi måske kan begynde at diskutere og måske være uenige om, men altså målet er vi da helt klart enige om. Alle sammen, tror jeg. Sara Olsvig, hvad tænker du om de ting, Henrik Leth han siger? Jamen, der er ingen tvivl om, at vi skal også kigge på fiskeriet i forhold til at få omorganiseret, både i forhold til, hvordan de store beløb samler sig på meget få mennesker. Det har vi jo påpeget fra Inuit Ataqatigiit mange gange, at vi på en eller anden måde hen over et stykke tid er nødt til at få gjort et opgør med. Men det betyder jo ikke, at vi skal lukke af for, at dem, der har kapitalen, investerer og udvikler. Og det er jo hele nøglen til, at vi overhovedet har et fiskerierhverv, der er så stort, som det er i dag, og som bidrager så meget, som det gør i dag, til vores finanslov. Men vi er nødt til at se på hele den her problematik, og vi er nødt til at få lavet den her fiskerilov færdig, sådan så fiskeriet også ved, hvad for nogle rammebetingelser de har. Og så synes jeg, at vi skal være lidt mere modige, også fra de andre partier og dem, der ikke er her i dag, og gå lidt mere til fadet omkring, hvordan vi kan ordne det her fiskeri, sådan så vi sikrer os, at vi bibeholder det som et stort erhverv i Grønland. Altså et stort erhverv i den forstand, at det er mange penge, der kommer ind. Fordi hvis først fiskeriet kollapser, så går det rigtig, rigtig galt. Det ved vi jo i dag, hvor fiskeriet går forholdsvis godt, men landskassen stadigvæk har det svært. Så vi er nødt til at være meget forsigtige på det her område og lytte til de eksperter og de erhvervsfolk og de organisationer, der er, både på den ene og den anden side, og finde de gode løsninger. Vi kan ikke blive ved med at sidde og skændes over de små brugere inde i Inatsisartut om den her fiskerilov og det her, altså forholdene på fiskeriet. Så jeg er helt enig i, som Anda også sagde tidligere, at vi skal have brede forlig, fordi det bliver et valgkampsemne.
gang på gang. Og hvis vi skal have valg med kortere intervaller end 4 år, flere gange i træk, så bliver det meget, meget ustabilt. Det har vi jo allerede set nu. Så de brede forlig er nødt til at komme. Ja, men vi skal nemlig til at høre på nogle af de her eksperter. For lige nu, der åbner dødens skab sig under Grønland, som det så dramatisk hedder. Folk de lever længere, og det betyder større udgifter for samfundet, og samtidig kommer der færre skatteindtægter i kassen. Problemet det er kendt som dødens skab. Kuren det er reformer, og de er tiltrængte. Så se med her. Der er behov for reformer, hvis landets økonomi skal hænge sammen i fremtiden. For mens der bliver flere ældre og dermed flere udgifter, kan vi også se frem til færre indtægter. Sådan lyder budskabet til de politikere, der fortsat kun taler om reformer. Finansloven bekræfter som den tidligere, at der ligger en stor opgave foran politikerne. Men den store sten, hvis man kan sige det på den måde, nemlig hvad er det konkrete, man gør, det har vi ikke fået noget at vide om endnu. Og det er selvfølgelig vigtigt at få det på banen. Reformerne har været på tale siden Skatte- og Velfærdskommissionen i 2011 understregede, at der ventede store udfordringer forude. Ikke mindst på grund af, at der bliver flere ældre og færre indtægter. Grønlandsbankens administrerende direktør Martin Kvisgaard mener, at tiden er inde til at gøre noget ved forslagene. Der ligger jo gode analyser i Skatte- og Velfærdskommissionen allerede, så nu er det vigtigt, at naalakkersuisut også får ført det ud i livet, men selvfølgelig på et grundigt grundlag. Reformerne er helt centrale for en balanceret landsøkonomi. Derfor opfordrer formanden for Økonomisk Råd til, at der nu tages hul på reformarbejdet. Derfor kan man sige, at det, der nu skal tages stilling til politisk, det er ret afgørende for den økonomiske udvikling, og der ligger en ret stor og vigtig opgave for politikerne, stort ansvar, at de får de her ting på plads, sådan at det bliver en holdbar udvikling. Anda Uldum, de her reformer, de har rumsteret længe. Din forgænger talte også meget om dem, men det lykkedes aldrig rigtigt at få sat dem helt i værk i hvert fald. Hvorfor lykkedes det for dig? Jeg tror, jeg vil hellere sige, at mine 3 forgængere, de har nok bare talt om det, men der er ikke rigtig sket noget. Det må vi jo erkende. Men vi er vores opgave voksen, og jeg tror, samtlige partier i Inatsisartut, de er friske på, at vi går i gang med det her, og vi ligger ud med en førtidspensionsreform her, som blev behandlet i dag i Inatsisartut, og til efteråret, der planlægger vi at fremlægge alderspensionsreformen, og så kommer der nogle andre reformtiltag i form af boligreform, skattereform på sigt, fordi vi må også erkende, at vi kan ikke reformere alt på én gang. Det må vi erkende nok er en lidt for stor mundfuld at skulle gøre, men jeg glæder mig til de kommende drøftelser, fordi som jeg kunne høre på det i dag med hensyn til førtidspensionsreformen, selvom der var sådan små ender, eller man skulle få nogle ender til at mødes, men generelt set så kunne jeg høre en positiv indstilling fra samtlige partier, og jeg er optimistisk anlagt, hvad det angår, så vi har en udfordrende tid foran os, men jeg tror, alle er friske på at give den en tørn. Ja. Sara Olsvig, vi har lavet gentagende underskud, men har vi gjort nok for at sikre, at der også kommer nogle overskud i fremtiden? Altså vi gjorde i hvert fald vores, da vi havde en periode i naalakkersuisut fra 9 til 13, hvor vi lavede for eksempel Skatte- og Velfærdskommissionen og fik et stykke arbejdspapir, kan man sige, som vi rent faktisk godt kan arbejde videre med i dag, i stedet for at lave nogle nye undersøgelser. Jeg synes faktisk, vi skal gå direkte til dialogen. Jeg synes ikke, vi skal have nye undersøgelser, som Parti Naleraq for eksempel har peget på, at vi skulle have. Jeg synes, vi skal gå direkte til dialogen, se på de tal, vi har, se på de undersøgelser, vi har, og så begynde at snakke om præcis, hvordan de her reformer skal gennemføres. Jeg blev rigtig, rigtig glad, da jeg hørte, at man ville indbyde os tidligt i processen i de her reformer, fordi det vi ofte ser, det er, at vi andre partier uden for koalitionen først ser reformtiltagene, når de står på papir, og vi skal til at behandle dem inde i salen. Så kunsten for naalakkersuisut bliver, og min opfordring til dem er, at de skal indbyde os tidligt i processen, sådan så vi kan få sat gang i den her dialog, som bliver forarbejdet til at tage nogle egentlige beslutninger, som så også skal holde ud over valgperioder, som jeg kan høre, naalakkersuisut også selv efterlyser. Så
jeg synes, vi skal gå i gang med det samme. Jeg synes ikke, vi har brug for nye beregninger og undersøgelser. Selvfølgelig skal vi altid beregne med nye undersøgelser, fordi vi har faktisk haft en skatte- og velfærdskommission, som giver os et ret godt fundament for de store reformer, vi skal have taget hul på, særligt skat og bolig. Og jeg tror, at vi alle sammen ved, at det er det, der skal til, men vi har brugt det lidt for meget i valgkamp, fordi der har været lidt for mange valgkampe på det seneste, og det skal vi altså ud over nu. Vi skal have stabilitet. Sara Olsvig, hun vil rigtig gerne invitere, så du vil rigtig gerne have nogle forslag, så ligger det vel bare til højrebenet, eller hvordan står det til? Jo, men vi har da haft vores indledende drøftelser. Alle partier er altid velkommen til at drøfte de fremtidige planer, vi har. Selv finanslovsforslaget for 16 har jeg lovet samtlige partier, at de bliver inddraget tidligt i processen, sådan så vi ikke har et finanslovsforslag færdigt foran dem, når vi skal til at indgå en dialog. Altså, vi vil gerne have et bredt forlig, derfor så bliver oppositionen og de øvrige koalitionspartier inddraget i arbejdet. Men altså, der er bare én ting. Der er ingen, der har vetoret. Hverken mig eller oppositionen eller regeringspartierne. Vi skal lytte til hinanden med åbent sind. Henrik Leth, hvad er det for nogle behov, som I har til, at politikerne de kan arbejde frem? Hvad skal de gøre her den næste tid? Jeg synes, at man skal sætte en vækstdagsorden. Altså, når man for eksempel kommer med et lovforslag, så skal man skrive, om det har administrative konsekvenser, om det har betydning for den ene, den anden, tredje og den fjerde, og selvstyre, eller hvad hedder det, ja, alt muligt. Der kunne man måske også sætte sig ned og sige, hvad betyder det her egentlig for væksten i landet? Altså, der er adskillige af de lovforslag, som ligger på denne her samling, som har direkte negativ indflydelse på væksten i landet. Hvad? Jeg ved ikke, jeg kan også nævne sådan noget som markedsføringsloven. Ikke? Jamen det bliver sgu da besværligt for virksomheden, det bliver dyrt for virksomheden, og det gavner ikke. Måske sender det endda en masse handel ud af landet, fordi at udvalget bliver mindre her i landet. Ikke? Og så sætter man sig ned og vedtager sådan en, fordi det føles godt i hjertet, men det gør ikke noget, man tager den her med en gang imellem også, når man laver de her lovforslag. Så jeg synes, man skulle måske sætte sig ned og sige, hvad er det, der kan være med til at skabe vækst, og så kan vi glemme noget af alt det andet, og så kan det komme, når vi har råd til det på et senere tidspunkt. Ja. Per Rosen-Petersen, hvad siger du til sådan en vækstdagsorden, når I sidder ned og laver forslag? Der, med hensyn til den der, det der forhandlinger, vi er i gang med nu, der var der også en af de ting, som vi nævnte overfor Ante Uldum, det er, altså vi vil gerne, før den der gule bog, den bliver til noget, så vil vi gerne være med, sådan så vi er med til at sætte nogle rammer på, hvad det er for noget. Og så vil jeg også gerne påpege, at vi skal have den fælles platform. Vi skal kunne vide, hvad det er for nogle reformer, vi taler om. Det kan ikke nytte noget, at de såkaldte økonomiske eksperter taler om en form for reform, og andre taler om en anden, og vi taler om noget tredje. Ikke? Altså, vi skal jo kunne vide, hvad det er for nogle ting. Vi har jo lavet en plan, Skatte- og Velfærdskommission, hvor de beskriver reformerne. Altså, så de har da lavet, og det er vel den, som han læner sig op af. Ante talte om den der reform, der kom ud i startskuddet i dag med hensyn til det der 40-tidsspring. Altså, hvis det er den form for reformer, vi taler om, så kan vi ikke rigtig komme ud af starthullerne. Det tvivler jeg meget stærkt på. Okay, men vækstdagsordenen inden for de her forslag, hvad siger du til det, Sara? Det er helt nødvendigt, og jeg vil sige, at jeg er lidt enig med Bartine Drach lige præcis i forhold til førtidspensionsreformen og pensionsreformen, som man så kan se i finanslovsforslaget, skal indbringe nogle midler. Altså det virker meget som, at man har forstået, at reformer egentlig handler om besparelser. Men reformerne er først rigtig, rigtig gode, hvis vi netop kan få væksten ind i de reformer også, sådan så de tiltag, vi laver, rent faktisk gavner erhvervslivet og gavner i forhold til at få skabt arbejdspladser osv. Så man skal kunne tænke det i flere spor på én gang, når man laver de her reformer. Og dem, vi har set indtil videre, det er altså besparelser. Det er også godt, men det er ikke nok. Der skal mere til, og der er jeg helt enig med både Bartine Drach og sådan set også med GA, at der skal vi altså være bedre til at tænke væksten ind. Ja, Henrik Leth, det vil jeg... Jeg vil bare sige, jeg tror, man skal fokusere, altså dels på væksten selvfølgelig, og man skal fokusere på de her reformer. Men det vigtige er sådan set, at vi holder op med denne her skyttegravskrig, som jeg synes, der er der hele tiden, hvor folk sidder i hver sit hjørne og kaster et eller andet i hovedet på hinanden. Altså, jeg oplever sådan set, at man altid
jeg føler, at man bliver mødt med mistillid, uanset hvad folk kommer med af forslag, og det skal vi heller ikke holde os selv for gode til, så det har vi sådan set også besluttet os for. Nu skal vi prøve at være bedre til at være lidt mere konstruktive osv., men altså lad os få noget tillid ind i systemerne, sådan at folk de møder hinanden med tillid, frem for konstant at møde hinanden med mistillid og mistanker om skjulte dagsordner og hvad ved jeg. Nej, folk kommer, fordi de er en del af det her land og gerne vil være med til at bidrage til at skabe et fornuftigt land for børnene og dem, der kommer efter os, og ikke for at kun at sidde og mele deres egen kage. Så er der jo ingen mennesker, der tænker. Så derfor så er det altså vigtigt, at man får skabt noget tillid mellem partierne og mellem organisationer og det politiske. Vi skal have en sidste kommentar fra dig, Anda Uldum. Reformer med vækst, det lyder som god demokratisk politik. Jeg vil så lige sige, det kunne ikke have været sagt smukkere. Men reformer handler jo ikke bare om at spare. Det handler om at effektivisere. Det handler om at have en holdningsændring til tingene. Gøre tingene på en anderledes måde. En klogere måde at bruge de knappe midler, vi har i dag. Og som sagt, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, at vi tager en tørn, og så reformerer vi. Og det skal jo ske i tæt samarbejde med dem, det handler om, blandt andet arbejdsgiverne, organisationerne, men vi skal også huske på, at vi har nogle kommuner, vi skal tage hensyn til, vi har en befolkning, vi skal tage hensyn til. Så i stedet for at tænke partipolitisk og måske lidt indslukket, så prøv at tænke ud af boksen. Vi er nødt til at træffe en beslutning, så må man æde de kameler, der er på vejen. Altså, det handler ikke om os, det handler om befolkningen. Ja. Og det var alt, hvad vi nåede i denne omgang. Hvis I vil vide mere, så tjek vores hjemmeside knr.gl under Roulard Bar, og husk, at vi er tilbage om 14 dage. Vi ses.